Emulation issue, det der. Ja, det må man sige. Det ligner sådan noget muddervand. Hvor er han? Skygge han? Åh nej, jeg har jo ikke Dins Fire. Hvor er skyggen? Skyggen er væk, bossen. Jeg kunne ikke se skyggen til starten med, fordi det her vand, det var så grimt. Ja. Kan man ikke besvare en brændende måde end Dins Fire, du? Jo jo, Megaton har mig. Megaton har mig, den er mega dum til det. Nej, men... Okay, nu skal jeg prøve at bruge Megatonhammer bagefter, jeg er sikker på, at man ikke kan. Megatonhammer, den raper ham ret hårdt. Jeg kan bare huske, at jeg prøvede at slå, eller forsøge at slå med sværet, og så tænkte jeg... Det her er en god måde, for at man stikker, og så hopper man bagefter. Fucking safe state. Safe state lige nu. Nej. En downtid. Du er det der. Hvor ruller han, mand? Det er en dårlig måde, det der. Det er en mega god måde. Du er det. Det virker ikke set takt, der nu. Fucking safe stick. Det kan jeg jo ikke. Vi er nødt til at bruge Megaton Hammer. Megaton Hammer, kom nu! Okay, så bruger jeg Megaton Hammer, men det virker altså ikke, fordi jeg prøvede det. Det er mega god. Han undgår den jo bare. Nej, han gør ikke. Det der, han undgår den helt vildt. Nej, han gør ikke. Det var bare, han undviger den. Sådan en video. Hvor er det for dig? Nej, hvor er du dårlig. Se, han undviger den jo. Jeg ved ikke, hvad fanden de snakker om. Bare gå hen til ham. Megaton Hammer, altså. Dræb ham. Jeg var bare på din spark. Det er overhovedet ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden... Jeg ved ikke, hvad fanden I mener. Du ved bare, at Megaton Hammer, og Megaton Hammer er ekstremt dårlig. Ja, det er fucking. Først stiller hen, og så Megaton Hammer. Du går hen til ham. Jeg lukker med det der, jeg vil... Lok på ham. Tak for at hente til ham. Ja, okay, nu lukker jeg heller ikke mere. Jeg forstår ikke, at jeg synes, det er så god. Jeg har ikke fået eneste slag ind på mig nu. Okay, det gider altså ikke. Han er dum. Nu prøver jeg bare at retarde måden. Jeg håber bare, at et slag rammer på dig. Ja. What the fuck? Okay, okay, du har 2 sekunder. Det er safe state tid. Det er simpelthen bare sådan en sommer. Yes! Okay, der var han ikke så god, så i det. Ja. Ja, det kommer ikke til at se dem lidt, så. Ja. Det er ret nok, man skal stå ham. Man skal stå ham med hvad? Uden at låse fast på. Ikke fordi der råber sådan hånd. Nå, det tror jeg, jeg tror faktisk, jeg har fundet en Nintendo-måde nu, ærligt talt. Bare slå til, indtil han ikke kan mere, eller? Ja, ærligt talt. Det tror jeg ikke. Det. Oh, det er det. Okay. Ja, det er det. Det er Nintendo, ikke? Det er der, nogle gange så fejler han. Jeg tror måske bare, man skal mixe vertikale og horizontale slag op. Det tror jeg ikke. Hvad tror du så? Jeg tror, man skal bruge Megaton Hammer. Jeg har lige demonstreret perfekt, hvorfor Megaton Hammer er ekstremt dårlig. Jeg har brugt altid Megaton Hammer. Det virker overhovedet ikke. Nej. Jeg har altid brugt Dins Fire. Åh, så er det. Det var mærkeligt. Dins Fire, det gør også meget godt. Ja, Dins Fire, det er et sikkert hit hver gang. Ja. Har bare ikke Dins Fire. Jamen, det er Du snor rundt den greb. Det er et meget sejt også, det her. Nej. Det er det. Der er en video på YouTube, hvor de klarer ham som lille Link. Den er meget sjov. Ja, men hvorfor bliver Youngling skygge til grown-up Link? Det giver jo ingen mening. Det er fordi, I ikke gad designspillet ordentligt. Ja. Hvorfor lavede... Hvis nu nogen skulle gøre det. Jeg rumte, det var sådan en holodeck, ligesom Star Trek. Ja. Mega nice.